Det var godt. Det er jeg glad for at høre. Jeg er glad for, at jeg kunne hjælpe. Ha' en god dag. Hej hej. Hej. Ja, dig. Vidste du godt, at vi stadig holder åbent i AU studievejledningen? Vi ved nemlig godt, at det kan være ekstra svært at være studerende i den her tid. Undervisningen er ikke den samme. Man ser ikke sine studiekammerater på overgangen. Gruppearbejdet er heller ikke det samme, når man kun kan ses til digitale møder. Og det sociale liv uden for studiet er i den grad sat på vågeblus. Vi er for dig, som vi altid er, også i den her tid. Så ring eller skriv, hvis du har brug for at tale med en af os. Vi er for dig. Vi er der for dig. Vi er her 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 for dig.